er Natasha, hun lyder på sin telefon. Det er bare noget spændende. Emilia. Vi er på vej til København, og vi skal bare ind på strædet, og vi skal bare ind og hygge, og vi skal spise god mad og sådan nogle ting. Vi ses derinde. Og vi skal bare skabe. Shabbe! Uh-huh. Det er bare der ikke. Vi skal ind i weekday. Menneske. Day. Ja, kunne lige sige det. Day. Okay, den der sang kan jeg ikke. Ej, det er så fint. Så er vi inde i Zara, og jeg købte den her inde i Weekday. Så sidder vi på café sat og skal til at spise noget mad. Og ja, men vi ses.